Min tontilla til der sover hernede i den her sovepose. Og det er bare så I ved det. Og I må huske at like alle mine film ude på YouTube. Og jeg vil blive meget glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og det er lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I også lige ved det. Så nu ved I også det. Og jeg venter stadigvæk på den åndssvage hjemmepleje, som ikke er kommet endnu. Og det er så irriterende, når de ikke passer tiden. Hjemmeplejen. Så nu ved I også det. Fordi jeg er jo klar til at tage afsted på arbejde. Jeg venter kun på dem. På hjemmeplejen. De må altså lære at komme til tiden. Hjemmeplejen. Sådan.